Go. Go. Ja. Jeg hedder Annette, og jeg er mor til en pige, der går i 3. klasse. Vores vision for fremtidens folkeskole er, at vi vil favne det mangefacetterede menneske. Der er jo forskellige måder at lære på, og det samme materiale kan godt blive serveret på nogle forskellige måder. For eksempel, hvis matematik man skal lære om vinkler, så kan det godt være, at lille Anton, der er super god på en fodboldbane, han vil skyde på mål efter nogle bestemte linjer og nogle pile. Og det er måske den måde, han kan lære nogle vinkeludregninger på, ved at bruge sin krop fysisk. Det kunne være en af måderne. Så har vi et andet punkt, det er den visionsløse, eller matrikelløse skole. Ikke den visionsløse. Den matrikelløse skole, hvor vi bruger nærmiljøet, og hvor vi kunne tænke os at fokusere lidt på en form for vertikal læring, der går på tværs af årgangene. For eksempel, at nogle af de ældre elever, de kan måske gå ind og få en undervisningsstil og lære de små et eller andet emne, og de små kan så, og det lærer de jo selv en del ved, og de små kan måske også præsentere noget for nogle af de ældre elever. Og så kan vi meget godt lide den matrikelløse skole, hvor man også implementerer nogle ting ud fra virkeligheden, f.eks. musikskolen eller ungdomsskolen, så man får nogle andre fagligheder, andre kompetencer ind og supplerer undervisningen. Det var vores bud.